robotplæneklipperen. Stadig en temmelig mystisk genstand for nogen. Omgæret af misforståelser og vilde rygter. Her er 6 af de mest almindelige myter om disse maskiner. Myte nummer 6. Vanskelig at installere. Vrøvl. Du kan konfigurere alle Gardena robotplæneklippere i løbet af få minutter takket være detaljerede instruktioner og YouTube-vejledningen. 100.000 vis af Gardena-kunder er enige. Konfigurationsguiden hjælper dig med at programmere din enhed. Du skal bare angive din plænes størrelse og hvilke dage den skal klippes, så er din plan sat op. Myte nummer 5. Robotplæneklippere sluger strøm. Mange tror, at en robotplæneklipper sluger strøm, men den bruger faktisk kun lidt mere end en kaffemaskine på en måned. Og mens du nyder din espresso, kan du styre din robotplæneklipper via Gardena Smart-systemet med den praktiske Gardena Smart-app. Nu skal du blot læne dig tilbage og nyde din kaffe og stilheden, for denne enhed er den mest støjsvage, der findes. Myte nummer 4. Robotplæneklipper kan ikke håndtere vanskeligt terræn. Det er faktisk helt modsat. Høj eller lav, stejl eller smal. En Gardena robotplæneklipper kan næsten altid finde vej, selv i komplekse haver. Gardena robotplæneklipperne er trods alt resultatet af mere end 20 års arbejde med robotteknologi. Myte nummer 3. Regn er verdens undergang. En rigtig Gardena robotplæneklipper lader sig ikke stoppe af regn. I modsætning til mange andre apparater fortsætter den med at klippe, selv når det er beskidt og der er klumper af græs og fugtig jord. Og den forbliver effektiv og pålidelig. Det er også grunden til, at den ikke behøver en regnsensor. Og du kan nemt rengøre den ved at sprøjte den med haveslangen. Kun Gardena tilbyder en sådan funktion i denne klasse af enheder. Myte nummer 2. En robotplæneklipper klipper kun. Absolut ikke. En Gardena robotplæneklipper lader dig slippe for den kedelige opgave med at klippe græsset, og den endnu mere udfordrende og tidskrævende opgave med at fjerne det afklippede græs. I stedet danner præcisionsklingerne fint klippet bioklip, som fordeler næringsstoffer tilbage til græsplænen, hvilket styrker den sunde vækst. Og hold nu fast. Vi er nu nået til den største myte i robotplæneklipperens historie. Myte nummer 1. Afgrænsningskabler skal graves ned. Overhovedet ikke. Fastgør blot let kablet til jorden. Derefter lad græsset gro over det. Gardena.